Alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare så I ved det. Så nu kan jeg jo være alle mine film ude på YouTube med min søde hamster Tibi. Sådan der.
Sådan Og hvad laver du så alene ude i skoven uden pengetaget med sine stærke tænder? Ja, og tvær hænder om med den brønede. Wow!